Hej og velkommen til den her video. Vi står midt i Pride-ugen i København, og jeg har fanget dig, Thomas. Velkommen til. Tak. Tusind tak, fordi du lige havde lyst til at snakke med os. Ja. Vil du ikke lige fortælle lidt om, hvad det er, du laver? Jo, jeg er kaptajn og sejler med containerskib i Mærsk, som vi står foran her. Så det vil sige, at jeg er ude på de store have cirka halvdelen om året i mindre bidder. Ja, og hvordan kan det være, at du har valgt at blive kaptajn? Jamen, da jeg var ung, jeg kunne godt lide at rejse, jeg kunne godt lide at sejle. Jeg har altid sejlet i min familie. Mm. Og da jeg så var færdig som student, så tænkte jeg, at jeg ville gerne ud og se verden, ligesom alle de andre ville. Så var der sådan en pakke, hvor man kunne få en uddannelse. Man kunne komme ud og sejle på et skib, man kunne se verden, og man fik faktisk også løn for det samtidig med. Det var meget fedt. Så tænkte jeg, det prøver jeg sgu lige. Ja. Så det hoppede jeg på, og det har jeg gjort lige siden. Fantastisk. Og nu er vi jo midt i Pride-ugen, og vil du ikke sætte lidt ord på, hvad det betyder for dig? For mig personligt er Pride-ugen altid stor. Det er årets fest. Ja. Jeg er homoseksuel og gift med en mand, så derfor så er det altid helt fantastisk, når byen bliver i regnbuefarver, og der er fest en hel uge ad gangen. For så føler jeg mig godt tilpas, så det er rigtig dejligt. Og vi står jo her, Thomas, foran den her fantastiske container i regnbuefarve. Den er så flot. Ja. Vil du ikke lige fortælle, hvad er historien med den her container? Jamen, der er en, der har fundet på, at vi skulle da have nogle regnbuefarvede container. Ja. Og så satte han det i værk over i USA. Og så har de sejlet fra Los Angeles til Yokohama, til Shanghai, til Singapore, gennem Suezkanalen og hjem til Europa, til Rotterdam og Bremerhaven, hvor jeg fik dem ombord på mit skib, Venta Maersk. Og så har de været i England og i Gdansk i Polen og Klaipeda. Og så tilbage til Bremerhaven igen, inden de kom på lastbiler og har kørt ud i Tyskland og i Jylland blandt kunder. Og undervejs på deres rejse, der har de stået åbne. Ja. Sådan så, at både besætningerne på skibene og medarbejdere på Maersk-kontorer rundt omkring og vores kunder kunne komme og skrive en lille besked og en lille signatur og en lille hilsen. Så indeni er den fyldt med mange rigtig sjove og søde beskeder. Og så står der Los Angeles og Rotterdam og Shanghai. Hele verden. Målet var så, at de skulle ende her til Pride'en i København. Så det er ret fantastisk, nu er de her. Hvad har det betydet for folk at få lov at sætte deres aftryk? Altså, jeg kunne se, når at, min besætning eller når nogle kunder eller nogle andre medarbejdere skrev i dem, at det skabte sådan en stemning. Folk blev lidt efter og tænkte, hvad skal jeg nu skrive? Mm. Og så står de og tænker lidt, og så kommer det ud i pennen, og de bliver sådan lidt, de bliver ikke rørte, men alligevel lidt, det her det betyder måske et eller andet alligevel. Det er, lidt det er ikke bare fis og ballade, der er måske lidt, og nu har jeg skrevet i den, og der er mange andre, der har gjort det, og den rejser videre. Det betyder måske lidt alligevel, og folk blev bare glade, da de havde gjort det, og synes at nu havde de sendt noget afsted. Helt sikkert. Er der stadig mulighed for at skrive i containeren? Ja da. Den står her, der står åben, og jeg tror, der ligger nogle tusser inde. Så hvis man er i København, så kan man faktisk godt nå det? Ja. Og komme og der er ikke nogen, der kommer og siger noget, man skal ikke være bange. Og hvordan hænger det sammen med sådan diversitetsagendaen i Det Blå Danmark? Jamen, det passer jo rigtig godt med, at vi gerne vil hylde mangfoldigheden, og vi vil gerne tiltrække en masse mennesker til at arbejde for os. Og vi vil gerne signalere, at det gør ikke så meget, hvor du kommer fra, om du er mand eller kvinde, hvad er din religion eller din seksualitet. Alle har noget at byde ind med, og vi vil gerne have, at folk kommer som et helt menneske på arbejde, fordi så, når folk er glade, så arbejder de bedst og får de bedste idéer og kan bidrage allerbedst, og så har alle det godt. Hvad tror du bliver vigtigst for, at vi får, kommer rigtigt i mål med den her diversitet? Sådan noget som det her kan være med til at skubbe på det og signalere nogle ting. Men det handler også om, at internt vores ledere og vores firmaer skal altså også walk the talk, som man siger. Det er ikke nok at hejse flaget. Der skal altså også ske noget, og der skal
ikke bare ved lederne, men også os ombord i skibene eller på kontorerne. Vi skal også behandle hinanden ordentligt og være klar på, at alle folk kommer og er forskellige. Det er ikke bare at hejse flaget, det er os alle sammen, der må ligesom gøre noget. Det synes jeg er en fantastisk pointe. Tusind tak, fordi du havde lyst til at tage en snak med os, Thomas. Tak fordi jeg måtte. Og happy pride. Ja, happy pride. Jeg håber, jeg ser dig i byen.